Nogle er bare skabt til at vække opsigt, til at blive beundret, til at forføre. Til skrøbelig og slidt hår, som har brug for intensiv pleje, har Garnier skabt Response Honey Treasure-serien. Programmet præsenteres i samarbejde med Havrefras. Lyden af fuldkorn, fibre og havre. Vi introducerer den nye carte d'or med jordbær og marengs. Franske fristelser, der pirrer dine sanser. Flash! Rynkeby Juice er så sprængfyldt med frugt, at der ikke er plads til noget som helst andet.